opgaven. Der er nogle vigtige ting her. Når jeg spiller bolden op her, så skal jeg vente hernede, indtil jeg får den igen. Og så kommer han i mål. Så lægger jeg den til side, spiller den op, så kommer vi sammen med dig igen. Ja, vente. Ja, nemlig. Sådan. Og det er vigtigt, at når lige bliver skåret i første omgang, så skal man tage den forbi på første top. Ja, vente. Ja, sådan. Super. Så er det lige noget. Kom. Fantastisk. Skal man lave det første gang på en bestemt måde, så du spiller den op, vender hernede, nu skal jeg tage den med indersiden. Skal jeg tage den med indersiden og aflevere den op. Det er det eneste krav, der er. Jeg må både køre til venstre